Goddag alle sammen. Jeg er nu ankommet til mit hotel her i Dublin i Irland, hvor at jeg skal arbejde en riot, og det glæder mig super meget til, og det har taget mig, tror jeg, 12-15 timer om at komme hertil, fordi at mine billetter var blevet aflyst, og der var det kaos, vi skulle have nye billetter, og ej, men det var helt crazy, guys. Hvis I bare vidste at få noget kaos, jeg har været igennem. Damn. Men jeg er her nu, og jeg kommer på hotellet, og I kan lige få til at se lidt her. Det er mit hotel. Og så har vi soveværelse her, eller ja, bed. Og så her har jeg fået en masse ting fra Riot, hvor at, de gav mig sådan en lille pose her med alle mulige søde ting. Med nøglering, med Dublin og noget chokolade og en adapter. Jeg kom jo i tanke om, jeg havde glemt en adapter, da jeg så, hvad for nogle stikkontakter de havde her. Og det så jeg, der var nede i lobbyen. Så tak Riot for at give mig den her. Så har jeg fået sådan en lille pen, som de kalder det, her, og en, sådan en lille guide her. Og så har jeg fået sådan en, en notesblok her. Den er fucking nice, så alle champsene og sådan random lige herinde. Det er vildt fedt. Og så har jeg fået en masse wardskins. Det er virkelig, virkelig, virkelig nice. Og en personlig hilsen her om bag i os. Der er ekstremt meget service, hvis man kan sige det på den måde, og det er jeg så glad for. Det har været en ekstremt lang tur, jeg har siddet fast i en elevator, der har været forsinkelser, så jeg måtte løbe, og damn, jeg løber kun in-game, når jeg spiller CSGO League of Legends. Så løb in real life, nej tak. Så, jeg er her, jeg skal faktisk sidde op i morgen, så det er jo bare fantastisk. Jeg ligner en træt Marie, så jeg vil sige godnat nu, guys, og så vil jeg tænde kameraet i morgen, hvor vi er klar på en vild dag. Det skulle vist være fra klokken 10 til klokken 6, og så fra klokken 8, og så deroppe af, så let's go. Vi ses i morgen. Hej! Hej alle sammen. I dag er det nu tirsdag, og jeg har fået sovet hele natten, thankfully. Fordi at jeg har ikke fået så meget søvn igen på grund af, at jeg skulle flyve så meget. Så jeg er en lille smule træt, men jeg er klar på at se, hvad dagen vil bringe. Og nu skal jeg egentlig bare ned og have morgenmad. Guys, look at this. De har ekstremt meget morgenmad inden for alt. Det er helt vildt. Det er sådan lidt eller engelsk morgenmad. Hey, vi er nu i Riot's hovedkontor, og det her er indgangen. Der sidder lige en masse andre YouTubers og streamers, der lige er i gang med at tage billeder og så videre, men prøv lige at se det her, helt ærligt. En set cosplay. Og så har vi en skærm her, hvor de viser cinema, og vi må faktisk kun følge her den blå linje. Vi må ikke filme så meget ud over det, fordi der er en masse private ting. Så vi kan kun lige filme det her, og så har vi en masse skærme, hvor man kan se championsene, og de skifter så imellem. Så der er Annie og Morgana, og så videre. Og så herinde, så har vi et mødelokale, og det hedder Talents mødelokale, fordi de er ikke, hvad kan man sige, de har ikke numre mødelokalerne. Det er de har champions, så det her det er Talent, og det er fucking vildt, at de har det. Så der alle rummene har en kæmpe sådan wallpaper med champion, den champion rummet hedder, og det synes jeg er fucking nice. Så so cool. Og så har vi et mødelokale her, hvor vi sidder, og that's nice too. Og så følger vi den blå linje her igen, og så har vi deres sådan, spilleområde, games room, og de sidder og spiller FIFA lige nu. Og så er der bare alle mulige vilde spillere, der sidder lige nogle YouTubers her også, og nogle streamers. Men de skulle selvfølgelig lige spille FIFA, ikke mit yndlingsspil. Og herinde, der har vi et andet game room, hvor at, alle bare sidder, og de sidder bare og spiller League. Får en lille pause, og det synes jeg er vildt nice. Og den sødeste ting herinde, det er selvfølgelig den her vending machine, som har Lulu på. Det er så sødt. Jeg vidste ikke, hvor tæt på, hvis de sidder og spiller, og skulle nødt at forstyrre dem. Yeah.
Jeg elskede, at du havde været video. Dunke video, please. Der kommer så meget dunke video. Så sød. Hej alle sammen, vi er lige nu på vej hjem. Der var trin ned. På vej hjem fra hovedkontoret efter en dag fyldt med møder, og det har været vildt spændende. Vi har hørt en masse nyt, og ja. Yeah. Oh my god, vlogging inception, oh my god. Så ja, yeah. Jeg tror, vi skal lige hjem på hotellet, slappe lidt af, og så skal vi ud og spise. Min plan er bare at filme dig, og så vlogger du for mig, så slipper du selv at gøre det. Jeg kræver timeløn. Hey, jeg er nu tilbage på hotellet, hvor at jeg har lidt fritid i en time, og derefter skal vi ud og spise, som jeg også sagde tidligere. Men jeg kan lige vise jer, hvad jeg har fået i dag på Ride, fordi vi fik lige lidt. Vi har fået sådan en fancy taske, bare sådan ret standard. 3. B'ske intuit svømmehallen taske. Så har jeg fået sådan en fancy jakke her, hvor mit navn står på. Og ude siden, så står der noget leak her på ærmet, og skulle der vist gerne være den mærke foran os, hvor der står Creator. Vi bliver kaldt Creator, fordi vi prøver at gøre lige bedre, og det er egentlig derfor, det er også et helt fint navn, og jeg skal nok vlogge, når vi skal ud og spise og sådan nogle ting. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal lave, men det finder vi ud af, og har faktisk okay været her i Irland overraskende nok, så det bliver spændende. Jeg er nu på vej tilbage til hotellet efter middag sammen med dem alle, og det har været fucking nice. Vi har set irsk folkedans og fået en masse godt mad, og nu vil jeg egentlig bare gerne hjem og sove. Og det vil de andre også her om bag i. Det har været en super, super fed dag, men nu skal jeg bare hjem og sove og slappe af. Vi ses i morgen alle sammen. Godmorgen alle sammen. Klokken er nu ved at være omkring 9, og det vil sige, at jeg skal ned have morgenmad, fordi vi bliver hentet 9:45, og så skal vi videre til nogle møder, så jeg vil egentlig bare hurtigt smule ned og få noget mad, og så ses vi, når vi skal til møderne. Baby! Oh wow. This is so cool. You wanna take pictures? No, it's my time. Sorry. My time, sorry. Så vi har fundet Facebooks hovedkontor. Og det skal selvfølgelig filmes, så vi har en lille blogger løbende. Fordi der er et fancy Facebook-skilt. Det er ret sejt. Og Google er her et eller andet sted i nærheden, og rigtig, rigtig mange store hovedkontoret, så det er vildt awesome. Det er nok det eneste spændende, der er i Dublin, to be honest. Hvad er det med mig og altid være uheldig? It's obvious not working. Fuck me, man. Ja, nu smutter bare lige ned.
Vi prøver igen. Ja, tak. Ja, jeg er nu tilbage på hotellet. Vi havde lige problemer med kort, apparently. Hvorfor, det ved jeg ikke. Han påstod det, fordi det havde været i nærheden af min mobil, men det har ligget i min taske hele dagen, men whatever, vi fik det fikset, og jeg er hjemme nu, og vi har en halvanden times pause, og så skal vi ud og spise igen. Hvorhen, det ved vi stadigvæk ikke, så det bliver lidt spændende. Jeg er nu tilbage på hotellet efter middag, og det har været super hyggeligt. Det var virkelig bare chill og casual, ikke noget, hvor vi gik ud efterfølgende, fordi at der er nogen, der skal op klokken 6 om morgenen, det er så mig, og så er nogen, der skulle op klokken 5 om morgenen og sådan ting, så folk var trætte og ville bare egentlig gerne hjem, så jeg er her nu på hotellet, og jeg skal bare sove og pakke, og så er stadig i morgen klokken 6, så der ses vi igen. Godmorgen alle sammen, klokken er nu 6 om morgenen, og jeg bliver hentet her om en halv time, og jeg er ret træt. Det kan man nok også godt se. Jeg ser ret smadret ud, og jeg vil bare rigtig, rigtig gerne hjem. Men jeg er først hjemme klokken 7 i aften, selvom jeg tager afsted nu. Så det bliver en rigtig, rigtig lang dag, og jeg vil bare gerne hjem. I satser på, at der ikke er nogen forsinkelser, men jeg skal nok prøve, så jeg kan filme lidt i lufthavnen. Fundet den her. Den var ikke i Irland, og jeg elsker dem her. Jeg købte dem, da jeg var på hotellet, for de havde dem der, men ikke i lufthavnen, og jeg kiggede i alle butikker, og jeg fandt den her, og det er, jeg synes, den bedste. Prøv den, den er fantastisk. Jeg skal vente i 3 timer, så det her er sådan cirka min situation lige nu. Dejligt. Elsker at flyve. Hej alle, vi er nu landet i København. Jeg har en lille smule tag, for mit fly var forsinket, og der er timeforskel. Så det er en time foran lige pludselig, og jeg skal nå et nogle fly. Sidste tur, guys. Sidste tur, og så er I hjemme.